Gud sagde, der blive lys, blive liv, blive ild, blive tid og blive tidsfordriv. Og Gud sagde, nu smider jeg en mand på moder jord og skaber ham en kvinde, så hans unger får en mor. Gud sagde, nu vil jeg skille dag fra nat, skille hund fra kat og lille babybarn fra pat. Og Gud sagde, og alle folk skal holde deres ord, holde grisen i bur og holde hunden i snor. Og Gud sagde, der blive 7 dage på en uge, hver mand skal have en frue og et tv i sin stue. Gud sagde, og ingenting på jord skal være let, I vil aldrig finde mig selv med den sygeste raket. Og Gud sagde, han så det var godt, han lagde sig tilbage der hvor alting er gråt. Og Gud sagde, ja, han så det var nice, nu kan I vælge helvede eller paradise. Skrevet det står, alle går vi alene herfra, men intet svar kan forklare hvornår og hvorfor. Det er ren algebra. Hurtigt fortalt er vi alle som ikke uden salt, for da det kaldt var det sjovere med syndefald. Jeg er den allerførste levende pind i paradis. Først kommer først, intet der før genesis. Det start, begynding, klar, parat, kryb. Jeg skabt som den ormede art, min far den type. Jeg får dig til at æde støv, for du kan gå. Bare en gemen pølse uden ben, som ingen røv kan forstå. Fordi man lige byder på en frugt for helvede, og tøsen snupper en harps, ryger vi lugt i helvede. Og så ruller lavinen, dreng må ikke ligge med pigen, uden at pigen for pinen og føle fin. Og deres barn vil blive fortabt størn, så fælt der vil knuse mit hoved, inden jeg sprøjter gift i hans hæl. Jeg er dømt til at være rival, alle mine dage, en evig og forbandet plag, så Gud sagde, en stor mand har store planer, edens have er intet værd. Hold jer fra livets træ, eller føl mit flammesmag. Alle går vi alene herfra, men intet svar kan forklare hvornår og hvorfor. Det er ren algebra. Hurtigt fortalt er vi alle som ikke uden salt, for da det kaldt var det sjovere med syndefald. Langsomt forklaret, denne klode var bedre bevaret, og 1 milliard ville kravle tilbage og blive ejet. Hvorfor er I nøgne? Det er måske lidt underligt, ikke også? Der er andre mennesker, der skal sidde i de der sæder der. Nej, undskyld, du skulle måske bare dække dig lidt til. Ikke fordi du er klar med at se på, du ser... Det er helt fint. Hvorfor er jeg nøgen? Det er fordi, jeg er i sådan en rolle, så skal jeg være Eva, hvor jeg er sådan en... Det er fordi, det er teater. Jeg ved godt, jeg ikke er nøgen. Hvilket er super, så I kan komme ud herfra uden veje i min og sådan noget. Jeg ved godt, I heller ikke er nøgen. Du var ret tæt på med de stramme bukser, men ellers så er det... Det er jo helt fint at have camel toe. Men det er meningen, at jeg skal være Eva fra Adam og Eva. Jeg ved ikke, hvor mange af jer der har set den film med Uma Thurman og Dick Kajsø. Ej, det bliver ikke sådan noget dårligt noget. Jeg er faktisk ret god. Det er fordi, jeg kun er 23, og så ser jeg bare ældre ud, fordi jeg kommer fra Sydhavnen. Ja.
der bliver man ret hurtigt voksen, når man har den sløjtlærer, jeg havde. Men Eva, hun var mor til alle, og det er pænt mange børn. Og pænt mange knibeøvelser også. Så det er det, der skal ske nu. Jeg har ikke prøvet at føde før, så jeg ligner bare en, der skal skide. Jeg har lært af Kim Bodnia. Ja, jeg skal lige ind i rollen, ikke? 2 sekunder. Ja. Jeg hedder Eva, jeg er mor til alle, så teater. Og det bliver nok lidt halvklamt, så vi lige passer på op på 16. række. Så. Nå, så er du ved at være der. Klar med en lille bamse i ovnen der. Ja, vi kører dig heroppe en gang. Så skal du bare se, så kommer du lidt frem, sådan, så hele familien kan være med. Sådan der. Okay, Vi åbner jeg har op. prøvet det her før. Stille og roligt, du presser ud. Den her vej. Den her vej ud, ikke? Så pres. Sådan der! Pres! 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 Og pres! Det gør slet ikke så ondt, som de siger. Nej, det er skråt lidt. Skal du med på Vega i aften? Ja. Okay. Det er selvfølgelig lidt for sjovt det her, fordi Eva er jo ikke mor til os alle sammen. Nej, det er jo billedligt talt. Det er noget, man i fagsproget kalder for metaforik. Jep. Så derfor skal vi have samlet babyerne ind igen. Så alle dem, der har en baby, prøv lige at række den op i luften en gang. Kun hvis det er en, I lige har grebet, ikke hvis det er en, I er med hjemmefra. Nej, det skal være en af mig. Okay, hvis I så kaster, ikke nu, og rammer ned i døbefonden, Så kommer I direkte ind i himmeriget, så sigt vel. og koncentrer jer og fyr nu! I får en ekstra chance. Ja! Ja! To gange! Fantastisk! Du kommer direkte i himmeriget 2 gange. 2 gange. Så må du tage en ven med. Ja. Fantastisk. Jer 2. Der og til jer andre. Jeg er ked af at være den, der skal sige det. Men I kommer ikke i himlen. Til gengæld efter forestillingen, så holder der en lille grøn minibus foran teateret. Den skal I sætte jer ind i, og så bliver I kørt direkte til Struer. Ja, så galt kan det gå. Men i virkeligheden så får Adam og Eva faktisk kun 2 børn. Er der nogen, der ved, hvad de hedder? Det vidste du? Kain og Abel? Det er nemlig rigtigt. Det er fantastisk. Ved du meget om Bibelen? Nej. Du er hverken døbt eller konfirmeret, så du er ikke decideret præst. Biskop. Er det pave? Ja. Nå, men nej, men grunden til, at jeg fisker lidt, det er fordi, at vi skal bruge en kristendomsekspert til forestillingen. Det ved jeg ikke, om du er... jeg kan mærke på den måde, du allerede ryster på hovedet. Du vil gerne høre mere. Det er fordi, nogle gange, når vi spiller den her forestilling, så bliver folk sgu lidt skeptiske. Så sidder de sådan lidt, det er garantrisset ikke noget, der står i Bibelen. Det er garantrisset noget, de bare finder på. Og andre ting med trisset. Og så er det bare helt vildt rart at have en ekspert at læne sig op af. Jeg ved ikke, vil du være frisk på at være vores kristendomsekspert i aften? Ja, det vil jeg gerne. Super Fint. fedt. Godt. Og udover det er godt lavet. Jamen, du skal vide, det betyder enormt meget, at der er sådan en åben og tryg stemning, at folk tør melde sig. Hvad hedder du, min ven? Katrine. Sådan der. Jamen, det er fantastisk. Katrine, vores kristendomsekspert. Og til alle jer andre kan jeg bare sige, at hvis I sidder på et tidspunkt og tænker, det var dog løjerligt, så finder I bare Katrine i pausen. Og siger, hvad er det for noget? Hvad er det? Hvor står det? Hvad er det for et evangelie? Og så forklarer Katrine bare det. Så det er sådan set ideen. Super. Du har ryddet op? Det har jeg. Super. Historien om Kain og Abel. I virkeligheden, så er det en historie om, hvor galt det kan gå. Ja, det er rent faktisk lidt af en gyser. Det er en vaskeægte gyser. Måske verdens allerførste gyser. Ja, hvis man ser bort fra historien om Eva og slangen, for den kan også godt være lidt uhyggelig. Det kan den faktisk. Man skal ikke tage fejl af historien om Kain og Abel. Man skal ikke forveksle den med historien om Kain og Abel. Nej.
Det er en grim fejl at lave. Og i virkeligheden er det jo det, at mormonerne tror på. Det er faktisk ikke helt rigtigt, det. Og hvis du læser mellem linjerne... Så skal du godt nok også læse mellem linjerne, hva'? Og faktisk overhovedet ikke det, der står på linjerne. Ordene? Ja, også dem. Ja. Altså, Kain slår altså aben ihjel, fordi det nærer... Nej, for helvede, Line Bavn. Det kommer ikke til at fungere. Nej, det sagde jeg heller ikke. Du skal virkelig høre mellem linjerne. Og hvad sagde du mellem linjerne? Der siger jeg, at Adam og Eva får 2 drenge. Det er Kain. Og det er Abel. Den ene er landmand. Og den anden er hyrde. Og de giver hver en offergave. Til Gud. Og lillebror Abel, han kommer med fedtstykkerne fra sit småkvæs første fødte. Det var åbenbart pænt svedigt dengang. Kain derimod, han kommer med et askebær, han selv har lavet i ler. Ja. Og det der askebær, ikke? Det bliver Gud ikke særlig glad for. Og Kain, han bliver mega sur på Gud over, han ikke kunne lide askebæret. Så storebroren, Kain, landmanden, han tager kæben fra et dødt æsel, og så banker han sin lillebror ihjel. Og Gud siger, din brors blod råber til mig fra jorden. Nu skal du være bandlys for den jord, der har spærret sit gab op og drukket din brors blod. Og moralen er, bondemænd, don't fuck with them. Det tror jeg ikke helt, det er. Jo, det er det. Har du nogensinde været i Struer, hva'? Nej, det er... Folk i provinsen, de er syge inde i hovedet. Men der skal nok være det onde i verden, for at vi forstår det gode i verden. Ja, og her, helt ærligt, så forstår jeg ikke, hvorfor ikke bare Gud siger tak for gaven. Altså, han skal sgu være glad for, at han får noget, ikke? Der er jo så mange mennesker her i verden, som ikke har noget som helst, ikke også? Folk i Struer. Folk i Struer, de har intet, ikke også? De vil jo blive super glade for, at det skal være. Det vil de jo. Ja. Men Gud, han er sgu ikke typen, der faker, når han får en gave. Nej, igen, det fatter jeg ikke helt. Altså, jeg vil sgu jeg får så mange super sokkegaver af min mormor, ikke også? Ja. Og så er jeg typen, der bare faker og siger, ej, tusind tak, mormor, det var enormt pænt af dig. Ja, der skal være det onde i verden, for at vi forstår det gode i verden. Og på samme måde, hvis du gør noget ondt over for et menneske, så gør du i virkeligheden noget ondt over for alle mennesker. Jeg har engang stjålet en Hollybar. Ja, men det er ikke det handler om. Jo, for så er jeg stjålet for alle. Nej, fordi Gud, han vil skide på Hollybar. Forstår du det? Nu handler det om at give noget med et rent sind. Ikke? Forstår du det? Nej. Nå, det havde jeg virkelig håbet, du gjorde. Ja. Abel, han giver for at give, og ikke for at få noget igen, ikke? Ja. Et rent sind. Ja. Han giver med et rent sind. Det er dit stikord. Ja. Ja. Super. Så derfor har vi taget en gave med til en, der er som en bror for os. Jeg henter lige min gave. Min gave er lige her. Okay, min gave her. Må jeg ikke godt starte med at give min gave? Jeg vil faktisk rigtig, rigtig gerne give min gave først. Jamen, det er fordi min gave er til en, som er her i aften. Ja, og det er min gave sjovt nok også. Må jeg ikke godt give min gave først? Du kører først, jeg kører lige bagefter. Godt. Min gave er til... Hvad hedder du hernede? Michael? Min gave er til Michael. Michael, han virker som en rigtig rar menneske. Han sidder og smiler i hele hovedet, og du kom 20:08. Det er fin tid, når man skal tage dig. Jeg holder øje med dig. Michael virker som en rigtig, rigtig godt publikum. Skal vi ikke give Michael en kæmpe stor højde for det? Okay, hvem er din gave til? Den er også til Michael. Ej, hvor pudsigt, fordi... Nej, sgu da ikke pudsigt, vel? Når vi har aftalt at tage en gave med til hinanden, så har jeg sgu da ikke taget noget med til Michael, vel? Det er bare fordi Michael... Fucking Michael, mand! Tror du, jeg er træt af at høre Michael nu, hva'? Ja. Tror du det? Ja. Hvad? Ja. Prøv at høre, det må du kraftedeme undskylde. Hvad fanden regner du med? Det må du fandme undskylde. Jeg vidste ikke, det var sådan her. Det er jeg fandme ked af. Jeg havde ingen anelse om, det var sådan her, det hang sammen. Jeg vil skide gerne have din gave. Ja, klart du vil. Nå, men jeg skal nok blive rigtig glad for så den. du kan stå der, ikke, med dit store, falske smil, ligesom du gør til din egen mormor. Nej, jeg lover, det her det bliver fra hjertet. Prøv at sige, tusind tak, Jonathan. Det var enormt pænt af dig. Du er så latterlig, mand. Skal vi se, hvad du kunne have fået, hva'? Tusind tak, Jonathan. Det var enormt pænt af dig. Prøv se her, jeg har købt en æselkæbe, fordi jeg synes, det var sjovt med historien, ikke? Tusind tak, Jonathan. Au, for helvede, hvad laver du? Alt det her, det sker jo kun, fordi jeg er jaloux på Michael, ikke? Og det er den samme fejl, som Kain begår. For det er jo Gud, Kain er vred på. Og det er jo Gud, som Kain skal banke, ikke? Men man kan ikke banke Gud, og man kan ikke banke publikum. Det er jo ikke Rune, jeg skal slå ihjel, vel? Det er jo Michael, som jeg skal slå ihjel. Men Michael, han virker ærligt talt rimelig buff i det. Og så lader jeg bare det hele gå ud over trylletossen i stedet for.
Så ser jeg, hvad jeg har gjort. Og hvert sekund fylder en uge. Jeg tuder som en ulemor, når den siger Så ser jeg, hvad jeg har gjort. Og den sandhed må jeg knuge. For baby, jeg har dræbt ham nu. Og den sandhed må du sluge. Jeg må vel være født jaloux. Det kom ikke sidste uge. Og jeg må være født jaloux. Og det mærker du nu. Se ham i vor fru. Du er ikke hans lille du. Han er som en bror for mig. Det er sådan, man siger. Han er som en bror for mig. Og det er sgu åbenbart det største, at en mand kan sige til en anden mand, uden det bliver sådan alt for homoagtigt, ikke? Jeg tror rækkefølgen er noget i retning af, det er en af mine venner. Og så hedder den, det er en af mine bedste venner. Og så hedder den, det er min bedste ven. Og så til allersidst, han er som en bror for mig. Det kan ikke blive større end det. Og i den sorte amerikanske kultur, så er det noget, man går rigtig meget op i, ikke? Man siger meget brother og bro og brotherhood, ikke? Og det ved jeg, fordi jeg selv er sort. Men det er problematisk, fordi hvor der er mennesker, er der konflikter. Og der sker jo rent faktisk flere mord inden for familiens rammer, end der gør uden for familiens rammer. Og det er altid det hårde at høre, ikke? Han slog sin egen bror ihjel. Gjorde han det? Shit. I modsætning til, han slog Torben ihjel. Hvem er Torben? Too bad, ikke? Og sådan er det rent faktisk også for Gud. Gud, han starter med at skabe den perfekte verden. Alt er fantastisk. Men så kommer der brød og mor. Og det tror jeg ikke lige Gud har regnet med. Jeg tror, det kommer lidt bag på Gud. Gud, han vælger i hvert fald bare at starte helt forfra og fyre alle mennesker i hele verden. Ja. Gud er den lidt gammeldags ledertype. Den er lidt mere Eppe Møller-agtige ledertype, der bare siger, hvad? Fyr dem! Og der var jo ikke noget med fratrædelsesordninger eller fagforeninger. Ingen af nogen julekur fik man, vel? Gud, han vælger nogle få udvalgte, og så koncentrerer han sig om dem. Og så kan resten kraftedeme bare sejle deres egen sø. Eller drukne i deres egen sø, ikke? Hey, Nora. Hvad så? Tillykke med det. Tak for det. Yeah. Hej. Hej. Jeg skulle gerne stå på listen. Okay, men hvad er du for en? Jeg er en dronte. Du står ikke på listen. Hvad? Du står ikke på listen. Nej, det må man fejl. Prøv lige at kigge oveni. Jeg skulle gerne stå et sted. Prøv at høre her. Der kommer hele tiden trafik den her vej, så træd lige lidt væk fra døren. Nej, kig over en D, og så runde. Prøv lige at... Hej. Du går bare ind, dit bord er klar, ikke? Jeg rykker bare ind. Noah, det er bare fordi, det regner rimelig meget, ikke? Og det kan godt tyde på, at det bliver det ved med i cirka 40 dage og 40 nætter. Kan vi ikke lave et eller andet med? Hej, Smukke. Hej. Når du ikke sagde mig med de der lorteænder, vel? Gå til venstre for dansegulvet der, så slipper du det pis der. Men Noah, helt ærligt, prøv at... Jeg kender helt vildt mange mennesker derinde, ikke også?
Dine sønner. Jeg har været på Interrail med din søn Jafet. Kan vi ikke lave noget lækkert med, at vi lige... Jo, ved du hvad? Du stiller derovre sammen med din fjollede ven. Nej, derinde. Nej. Hvad fanden sker der, mand? Jeg kan ikke komme ind. Jamen, jeg fatter det ikke, mand. De er åbenbart blevet super strikse. Totalt! Og Noah, han er bare blevet så arrogant, nu han fylder rundt, altså. Ja, så har han fået båd. Hvad sker der med det? Hvad sker der med det? Hvorfor kunne du egentlig ikke komme ind? Jamen, jeg fatter det ikke, mand. Jeg har søgt ind på kvote 2 og alt muligt. What? Myg? De lukker da ikke myg ind. Det kommer de klart til at fortryde mig. Den der myg, den er ikke en dag over 18. Det lover jeg dig for. 18, mand. Jeg troede, man skulle være over 21. Det er jeg sgu da. Hvor gammel er du? 375. Nå. Det er nok, fordi du ikke har det rigtige sko på. Snakker du om, jeg har de vildeste sneaks på, mand? Prøv lige at høre, I to. Vi bliver nødt til at stille det væk herfra. Nå, okay. Så siden af døren og stå, ikke? Okay. Ja, vi skal lige bede om at lede jeres opmærksomhed mod arken. Vi skal have den herned. Det gode skib. Der er spot. Yep, der var den. 8. til 10. række, lige så slipper den. Så det er vigtigt, at vi stikker hænderne op over hovedet. Vi har knækket nogle kæber, øjne og kinder. Sådan der. Ja, det er, hvad der sker. Jeg håber ikke, der er nogen, der kommer galt afsted, og I andre kan lige supplere med sin linje. Nogen må græde, så andre kan le. Nogen er blinde, selvom de kan se. Alting er startet med en fiks idé. Guderne vide, hvad vi ikke ved. Wow, alle er lige bortset fra dig. Din ryg er skæv, så vi sejler vores vej. Vi er de udvalgte, du er en fejl. Skriger du møgdyr, så siger vi spejl. Spejl. Alt de pæne og ren kvinder, mand, folk, verden den går ned, så kommer stepper op. Når alle de bedste pladser er, så vinker vi farvel fra en bølgetop. Alt de pæne og ren kvinder, mand, folk, lortet det går ned, så kommer stepper op. Når alle de bedste pladser er, så vinker vi farvel fra en bølgetop. Hør mig nu, der er kun plads til mesterrasen. Det er en slags, der stramme i farsen. Det er en slags, der overlever af overlegen. Med hjerne af guld, krop af diamanter, kår og ben. Med blik som et spyd, og skarp som et skud. Og stærk som det tro på herregud. Agter ud, efterlader vi bærmen. Tilbage er de strukket soldater på kasernen. Der er ingenting som at være eliten. På første plads med god plads i suiten. Og hvad er forskellen på os to så? En gut som mig er hammer, der brug for. Det er ikke et under, du er født som dunderklump. Med en fed rum, der siger så er der pindemader, og du er ude af det spil. Det er min fødselsdag, jeg må tude, hvis jeg vil. Alle de pæne og ren kvinder, mand, folk, verden den går ned, så kommer stepper op. Når alle de bedste pladser er solgt, vinker vi farvel fra en bølgetop. Så rykker skuden hånden fast i masten. Vi er de udvalgte dyr, vi har frølig i lasten. Vi er super specielle som en frikadelle. Bræk jeg selv hele billedet, lad nu mig fortælle dig, hvordan det føles at skille sig ud fra den kedelige middelklasse med gråvejr og slud. Vi bader i solskin, du bor i en boble. De gråvejr er en osteklok, dit ven er en gående plus. Vi lugter godt, vi har en blød pels. Vi har de rigtige jobs, det er ikke hvem som helst. Der får besked fra Gud, der siger du er for cool, du har humor, og lortet det luner. Vi skal sejle med de holdeste dyr, sjoveste dyr. De aldrig blive floveste dyr. Vi driver væk fra den verden, du kender, mod en ny tid, nyt liv, ny kæreste, nye venner. Så lad være med at se dig tilbage, min ven. En tid til at minde, så en tid til at glemme. En tid til at skille punkter på for. En tid til at vise hele verden, hvor du står for. Alle er lige bortset fra dig. Din ryg er fucked, så vi sejler vores vej. Vi er de udvalgte, du er en fejl. Skriger du møgdyr, så siger vi spejl. Ej, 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 goodbye.
Det er så her Gud, han indgår en aftale med alle de overlevende, mig. Hvor han lover, at han aldrig mere vil være den store fede spade, han lige har været. Og som bevis på det, sætter han en flot regnbue på himlen, men selvom han har indgået den her aftale, så laver folk alligevel ballade. Og Gud, han kommer i herrekrise. Ja, vi skal starte med at byde rigtig hjertelig velkommen til et nyt medlem her i gruppen. Det er Gud. Ja, goddag. Hej. Gud. Thor. Hej. Goddag. Gud. Buddha. Nå, ja. Ja, Gud. Værsgo, er det sæt dig ned? Ja, tak. Yes. Ups, det er så. Jeg kan selv! Ja, selvfølgelig kan du det. Ja. Ja. Vil du starte med at fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Gud. Kom alle sammen. Hej, Gud. Ja, hej. Ja, og jeg styrer verden. Ja, og hvor... Vil du godt lade være med det? Hvad? Ja, ingen problem. Hvordan går det så egentlig med det? Ja, det er svært. Der er altid problemer. Kan du måske prøve at sætte nogle ord på det? Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Ikke så snart, at man sluppet af med alle freaksene og vandskabningerne, taberdyrene, ikke? Starter lortet jo forfra. Du skal måske lige forklare en gang over for gruppen. Ja. Jeg har slået alle ihjel med en oversvømmelse. Ja. Og dem, der var med i arken, de følte sig selvfølgelig særligt udvalgt og var taknemmelige, men deres børnebørn. Det er som om 100.000 år efter, så har alle bare glemt, hvor sød man har været, ikke? Ja, og hvordan får det dig til at føle? At de skal straffes. Ja, men nu er straffe ikke ligefrem en følelse. Kan du prøve at beskrive det med en følelse? Straflyst. Følelsen af lyst til straf. Ja, men det er vel teknisk set en følelse. Det er bare som om, at der er brug for mere og mere straf hele tiden. Hvad er det, menneskerne gør, som gør, at de skal straffes hele Ja, tiden? lige nu, der bygger de for eksempel, ikke? Så bygger de et højt tårn op til himlen. Hvad fanden ligner det, ikke? Så skal jeg til at smadre det tårn lige i hovedet på dem, ikke? Men det er vel meget nærtliggende at bygge i højden, når der lige har været Men oversvømmelse. det er ikke det, de skal, vel! De skal stole på mig! Ja. Bygge i højden. Det er som om, at de tror, at jeg er psykopat, ikke? Som om de tror, at jeg vil oversvømme hele verden. Igen. Ja, mennesker, de skal bare tæske med en hammer. Ja, mennesker, de skal nemlig straffes. Ellers så fatter de ingenting. Ja, men nogle mennesker skal jo lige guides lidt, ikke? Med en hammer lige i face! Sid ned, Thor. Nu skal vi lige høre, hvad Gud har at sige. Ja, problemet er, at de bare skal tro, ikke? Jo, men det kan jo være lidt svært at tro på dig, når du sidder heroppe. Det er jo svært at tro på noget, man ikke kan se. Men det er jo derfor, det hedder at tro, ikke? Fordi det er det, man skal. Man skal tro, ikke? Ellers så ville det jo hedde at se, ikke? Ja. Nu synes jeg lige, vi skal høre, hvad Buddha har at sige. Ja, jeg mener, at alle mennesker, de skal lære at elske. Selv dem, de hader, og hvis de ikke kan det, så er det også helt fint. Og det er spændende. Nej, det er jo ikke spændende. Hvis der er nogen, der hader, så skal de straffes. Hvis nogen slår ihjel? Ja, så er der straf. Du har selv slået en masse mennesker ihjel. Ja, men det er mine mennesker, ikke? Det er mig, der har lavet dem, ikke? Var du der måske dengang, jeg skabte verden? Hvad? Ja, det er så lige det der med, hvem der skabte verden. Ja, den er lavet af Ymers krop. Jeg ved da, jeg har skabt verden. Hvad jeg siger? Ymers krop! Prøv nu at lytte. Hvorfor skal jeg lytte? I siger kun dumme ting. Jeg skabte verden. Prøv nu at se, hvis vi ikke skændes. Sammen kunne vi få en dejlig verden for alle. Skændes. Ja, vi kommer ingen vej, når vi ikke lytter. Det er jo sådan, verden skal regeres. Ja.
Ja, de skal jo skændes. De skal jo også være uvenner. Nej, jeg mener, vi skal arbejde sammen. Ja, det er lige præcis det, de ikke skal. Hvis de ikke lytter, kommer de op og slås. Ja. Og hvis de kommer op og slås, så kan de jo ikke slå sig sammen, vel? Jeg fatter ikke en høvl af, hvad det er, I siger. Nej, du fatter pudsigt nok ingenting, Thor. Bla, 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 bla. Som havet kun har én smag, smagen af salt. Hvad er det, du siger der? Det fatter mig ikke et pluk af. Det er som dit helt eget lille sprog, ikke? Nu skal vi lige tilbage på sporet engang. Hvis de bare var lige så dårlige til at tale sammen som os, så var der jo styr på dem. Det er som om, at du slet ikke er glad for at være med i gruppen mere. Jo, det er da en super gruppe, du har samlet her. Det er bare som om, jeg ikke rigtig har behov for gruppen længere, ikke? Hvad var det, du sagde? Du sagde, at de skulle have en, de kunne se, ikke? Ja. Ja, fint. Så deler jeg dem ind i mindre grupper, og så med en mellemleder til at herske over hver gruppe og stå for det praktiske arbejde. Hver gruppe får sit sprog. De skal jo have brug for mig, fordi de er bange for hinanden. Og jeg er jo ikke nødt til at smadre det tårn, hvis de bare kan smadre tårnet selv. Sidelæns! Nå! Så Gud, han konkluderer, at han har brug for en mellemleder. Er der nogen, der har et bud? Nej, Katrine, var det godt det? Katrine, hvad er dit bud på, hvem mellemlederen er i det gamle testamente? Hvor er det hint? Starter med M, slutter med Osses. You can do it, baby, you can do it! Osses! Osses! Hvad? Du kan få en livline. Jo, det er Moses. Hvad siger du? Moses for helvede, det er det rigtige svar. Moses er jo en virkelig vigtig del af det gamle testamente. Moses, han var født israeler, hvilket vil sige, at han var jøde. Og dengang så slog man små jødiske drengebørn ihjel. Lige snart de blev født, er han en dreng? Ja. Er det en jøde? Ja. Så lå han slå ihjel. Og det kunne Moses mor selvfølgelig ikke tillade. Så det hun gør umiddelbart efter Moses er blevet født, det er, at hun sniger ham ned til Nilen, ikke også? Og så propper hun Moses ned i en kurve, ikke også? Ikke en korv, men en kurv, ikke? Der er ostepølser, der er nej. Og så sætter hun ned i den her sivkurve, ikke også? Og så sætter hun Moses ned i Nilen, ikke også? Jeg går ud fra, at hun lige har testet kuren, om den kunne flyde. Fordi ellers ved du, han kan antiklimatisk, ikke også? Farvel, Moses. Pis, mand. Ind og knald igen. Den kan flyde, ikke også? Så hun sætter dem ned i, og så sætter hun dem afsted. Jeg ved ikke, om hun gør sådan her. Det er sådan. Og så siger hun, farvel, Moses. Og så flyder Moses ned ad Nilen. Og så længere ned ad Nilen, så går faraoens datter rundt. Helt alene, ikke også? Og lige pludselig ser hun jo bare et barn komme sejlende. Og siger hun, no, der sidder baby. Og så... På egyptisk. Og så... samler hun Moses op og opdrager Moses, som om, at han var hendes egen. Hun opdrager Moses, som om han var egypter. Hun er jo fuldstændig uvidende omkring det faktum, at Moses i virkeligheden er jøde. Hvilket vil sige, at hun på intet tidspunkt kigger ned på Moses' usædvanligt sjove diller. Nå, men en dag bliver Moses ældre, eller det sker gradvist. Ikke sådan, hold da kæft, det er sådan op. Nu lægger du dig her. Moses er blevet ældre. Og så overværer han en situation en dag, hvor han ser en egypter stå og tæve løs på en jøde. Og hvis Moses ikke var trådt til, så var jøden blevet slået ihjel. Men Moses han træder til, og i kampens hede og tumult kommer han til at slå egypteren ihjel. Og det er jo mega ulovligt, ikke? Moses er nu big time criminal, ikke også? Så han er nødt til at skride. Han flygter fra Egypten, ikke? Han flygter til Midian. Ja, jeg har googlet det, og jeg kendte det heller ikke. Og det viser sig, at det ligger i nærheden, eller lå i nærheden af det døde hav. Det vil jeg ved. Jo, jeg ved også, der er rimelig langt derhen. Moses han skulle op over bjerge, ikke også? Så igennem ørkener, ikke? Det er dårligt det her, jo. Og på sin vej, så ser han en brændende busk. Og straks tænker han, det er sgu da Gud. Prøv lige at høre her. Hvis nogen af os så en brændende busk, ikke? Så ville vi nok bare tænke, okay, det er Nørrebro. Men udover det, ikke Moses. Moses tænker straks. Ikke Moses. Moses tænker straks, brændende busk, det er sgu da Gud. Hej, Moses.
Du skal overgive mine ord til egypterne, så de vil frisætte jøderne. Nå ja, jeg glemte at fortælle, at Moses, han stammer helt vildt kraftigt. Det står i det gamle testament, det er ikke noget, vi finder på. Moses, du mestrer ikke talens brug. Nej. Derfor giver jeg dig disse 2 trylletricks til at overbevise alle om, at du taler min sag. Okay, hvad er det for nogle tricks? Det er hånd til spedalskhånd. Wow. Hvad ellers? Så er der denne her. Stav til slange. S-L-A-G. En stav, du kan lave om til en slange. Retard. Så tager Moses sine 2 tricks og tager tilbage til Egypten. Og han er så klar på at fortælle alle, at han taler Guds sag. Har vi sådan? Okay, du tryller. Ja. Du kører bare, okay. Okay. Ja, okay. Hånd. Det er det sørme også, ja. Spedalsk hånd. Stav. Slange. Hold da helt sommerferie for et trylleshow, hva'? Du milde kineser, en farlig stofslange. Og lur mig, om staven ikke er hernede i bunden stadigvæk. Just taken a wild guess. Naura, var det den spedalske hånd der i kassen? Hvad fanden laver du, Moses? Hvad ligner det her? Hva? Jeg er farao. Du kan sgu da ikke komme med det lort her, vel? Så tager Moses sine 2 tricks og tager tilbage til Gud. Han er jo så ked af det. Her skulle være det fedeste show overhovedet, men så går han tilbage helt slagen. Hej, Moses. Kunne han lure noget af det? Var han crazy about the show? No. Han lurede det hele. Wow. Går mig lidt bag på Gud, det her. Han er godt nok skarp, ham faraoen, hva'? Og lækker. Nå. Så må jeg jo nedkalde 10 plager over ham, og så kan han jo tykke lidt på det. Så bombarderer Gud Egypten med de 10 plager, og I har garanteret hørt om nogle af dem. Det er frøer ned fra himlen, det er pest, og det er Candice, der bliver spillet konstant i alder. Og til sidst skal farvene græde, så råber han, sluk det Candice, og tag de jøder ud af mit land! Så fører Moses alle jøderne ud af Egypten, men de bliver forfulgt af hele den egyptiske hær. Og så bliver Moses og sit folk fanget mellem havet og hæren, og her deler han vandene, træder igennem med sit folk, de følger med, vandene lukker, og de drukner. Drukne! Galima! 4 år på skuespillerskolen lige der, mine damer og herrer. Det er alle pengene værd. Skuespiller og bowler, apparently. Men Moses fører sit folk ud af Egypten, som det var Guds plan fra starten af. Men problemerne opstår først, da de kommer ud af Egypten. Fordi mens Gud sidder og triller tommelfinger, så vader Moses rundt 40 år ude i ørkenen, sammen med jøderne for at prøve at finde et nyt sted at bo. Kæmpe nederen. Moses han starter som enhver god mellemleder med bare at love folk en hel masse. For det er en vild god måde at blive populær på. Han siger, vil I være frie? Vil I have så et land? Vil I have et land, der flyder med mælk og honning? Honning! Honning var sindssygt populært dengang. Men det var også før X-Factor. Selvfølgelig er der problemer forbundet med at love folk en hel masse ting. Det er klart. Fordi på et tidspunkt, så vil folk jo gerne have, at man begynder at holde det, man har lovet. Men, som de fleste af os ved, så kan man komme ud over det ved bare på et senere tidspunkt at sige, at det, man lovede, altså var en metafor. Sådan er det også, hvis jeg siger til min kæreste, at jeg vil gøre alt for hende, så håber jeg jo heller ikke, hun beder mig om at tage opvasken. For så er jeg nødt til, venligt men bestemt, at forklare hende om metafori. På samme måde er det også svært for Moses at finde et helt land, der er bygget af honning og mælk.
Ej, vil der ikke snart, for jeg skal sådan tisse. Jo, vi er der lige om lidt, siger Moses. Siger jøderne og stiger ud af Moses Ford Mustang. Og Moses, han aner ikke, hvor de er. Han tænker, pokkers, måske skulle vi være til højre ude af Egypten. Så han foreslår, hvad med, at vi bare bor her? Jamen, der er ikke noget mælk eller honning. Nej, men se nu der. Der er en brønd og et lille træ. Men der er ikke noget honning. Nej, men det er heldigvis bare et spørgsmål om tid, for efter 40 år i ørkenen, så er alle parter topmotiveret for, at honning var en metafor, og Palæstina er også et dejligt sted for jøderne at bo. Før de kommer helt så langt, så vælger Gud at holde en medarbejdersamtale med Moses på Sinai-bjerget. Moses fortæller Gud, at han er lidt træt af arbejdsdelingen og føler, at han står tilbage med alt lortet. Og med lortet, der mener Moses mere specifikt en masse pissesure jøder, der er røvtrætte af at blive slæbt rundt ud i ørkenen. Gud kommer med den samme gamle sang om at skabe den perfekte verden. Jeg vil skabe den perfekte verden. Jamen, det er lidt svært at holde styr på dem. Ja, her er 10 regler. Okay, ja. Hvis du lever efter dem, så går det helt perfekt. Okay, ja. Det kan overhovedet ikke gå galt. Okay, ja. Der er bare rigtig meget i hverdagen. Ja, jeg er Gud. Jeg ved, hvad jeg taler om. Ja, men du kender dem ikke. Jeg kender dem. Jeg har skabt dem. Det er ret lang tid siden. Jeg lover at være hos dig lidt mere. Hej, hej. Hej, hej. Hallo? Så var der 2 stenfliser til en Moses. Den er god. Problemet er, at så fucker Gud af, og så står Moses tilbage og skal skabe den perfekte verden med de 10 bud. Han prøver at forklare det for de andre jøder og siger, ja, det er så det sidste her. Du må ikke begære din næstes hustru, og så skulle verden faktisk være perfekt. Hey, Kennard! Hey, hvad fanden foregår der derovre? Jamen, jeg lytter. Ja, det kan da godt være, men du står jo ligesom også og møver pikkemanden op i det der dyr, ikke? Jamen, jeg kan sagtens høre, hvad du siger. Er du sød at holde op med det der lige nu? Jamen, den er så sød. Nej. Det gør man altså i Struer. Du skriver, at man ikke må begære sin næstes hustru. Ikke? Det er ikke nogen hustru. Nej, men... Nej, netop ikke. Det er for helvede, fordi det ikke er skrevet færdigt, ikke? Altså, der skal jo stå hustru eller okse. Nej. Det er et æsel. Ja, eller Nej. æsel. Sådan, nu står det der. Slip den så. 1, 2, 3 kroner for Gud. Kom du. Ja. Jeg kan ikke være kærester med dig mere, ven. Men det er ikke noget med dig at gøre. Det er Gud, der siger det. Gud har klart undervurderet, hvor dum Kennard er. Og Moses, han får lynhurtigt brug for flere stentavler. Moses ender jo ikke med at lave 10 bud. Det er bare den korte version, vi får om søndagen nede i kirken. Virkeligheden er, at Moses ender med at lave, hold godt fast, 613 bud i alt. Det er det, der i det gamle testamente hedder Moseloven, som er regler for alt. Gud kommer med de første 10, og så fylder Moses ellers på efterhånden, som folk fucker op i det. Det han gør, er, at han stiller telt op ind midt i deres lejr, som hedder åbenbaringsteltet. I virkeligheden er det bare en telefonboks op til Gud. Så kan Moses gå ind og sige, fuck, nu er den gal igen. Og så kan han hoppe ud og råbe, hey, Kennard, slip det blomkål! Hvad foregår der? Og der er regler for alt i Moseloven. Noget af det er meget praktisk, sådan dagligdags, ligesom, hey, Kennard, prøv at høre her. Ja? Når du slagter et dyr, ikke? Kom herhen. Når du slagter et dyr, så må du spise det i 2 dage. Forstår du det? Der er mad, og så er der restemad, og så er der ikke mere. Der er ikke noget, der hedder andendagsrester, for det er pisseklamt. Og du får Roskilde-syge af det. Bortset fra selvfølgelig, at folk som Moses aldrig bruger argumenter som Roskilde-syge, fordi det fatter folk som Kennard ikke en skid af. Derfor så bruger folk som Moses lidt mere slagkraftige argumenter, som for eksempel, det siger Gud, og ellers så dræber vi dig. Og der er dødsstraf for stort set alt i Moseloven. De må heller ikke spise skaldyr. Jeg ved ikke, hvor mange problemer de havde med skaldyr 40 år ude i ørkenen. På den anden side, de skaldyr, de har fundet, de var sgu nok pænt klamme. Så er der også nogle steder, hvor det bare stikker af for Moses. Som for eksempel, der er en regel om, at forældre godt må slå deres egne børn ihjel. Fordi det er dem, der har lavet dem. Ja, der er muligheder der, hva'? Så kan man se en helt glad mor. Men tænk over, i dag må man ikke engang stikke børnene flad. Dengang måtte man stikke dem flad med en stor kniv lige i maven. Ja, der er sgu nok nogen, der er færdige med at brokse over, at de ikke fik en iPod Nano til jul. Dengang var der ikke engang noget, der hed jul.
kontroversial. Nå, endelig så bruger Moses en del bud på lige at ridse op for os alle sammen, hvem det er i vores nærmeste familie, vi skal huske at lade være med at knalde med. Der har åbenbart været en del tvivl der. Det er jo folk, som kender, at der lige skal have at vide. Prøv at høre her. Faster, onkel, tante, redskabsskud og lille søn, no way off limits. Og de står der alle sammen, med undtagelse selvfølgelig af en. Hvad er det for en? Det er redskabsskud. Hold da kæft, så gør de noget! Nej, Henrik, nej! Det er de 10 tilbud. 1. Prøv at lade være med at lyve. 2. Og slap af med at stjæle alle mulige ting, ikke? 3. Der findes én Gud, og det er vores. 4. I må ikke arbejde sort om søndagen. 5. I må ikke slå ihjel, kun i udlandet. Bliv hos din kone eller din træl. Falske vidnesbyrd, de holder ikke i retten. Og så send lige en sms til dine forældre, ikke? De 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd, eller noget. 10 måder, man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder, man kan fuske sig en båd. For jeg har bare ikke lige råd til en rigtig skonnert. Og så er det svært at sejle ud mod åbent hav. Og det der med at være tro, det bliver rigtig noller. Når der står en lille missekald og siger miau. 10 veje, der kan føre dig til helvede. 1000 andre, der kan køre dig til Rom. Ærligheden, den er ren Marianne Hjelved. Knas tør ikke til at slippe udenom. For jeg har bare ikke lige tid til at leve livet. Og lidt for travlt med, hvad alle andre gør. Og du kan piske på dig selv, til din ryg er stivet. Over ting, du kunne have gjort det til den dag, du dør. De 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd, eller noget. 10 måder, man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder, man kan flække livets gåde. Du må ikke stjæle, du må ikke hæle, eller spide små børn på en pæl. Ikke hugge en hæl, ikke slå ihjel, for det har vi jo lejesoldater til. Og jeg må ikke begære, kan du så lade være med at være så forbandet, Tina Kjær. Og du må ikke lyve om at være tyv. Jeg er lidt for gammel til, du sætter hånden lige der. De 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd, eller noget. 10 måder, man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder, man kan fuske sig en båd. 10 veje, der kan køre dig i helvede. 1000 andre, der kan køre dig til Rom. Virkeligheden kan man nok ikke gøre en pæl ved. Knæs tør ikke til at slippe udenom. Dengang jeg var lille, der fik jeg altid at vide, at jeg skulle huske at tale pænt. Og efter jeg har læst Bibelen, og efter jeg er blevet voksen, så har jeg konkluderet, at det er kraftedeme ikke det handler om. Jeg tror, det er meget vigtigt, at man taler præcist. At man siger det, man mener, i stedet for at prøve at være høflig, og så håbe på, at folk gætter, hvad det var, man prøvede at sige. Ligesom de der tosser, der går på toilettet og siger, nu går jeg lige ud og pudrer næse. Hvad er det for noget? Så skal du altså også gøre det. Så nytter du ikke, når du sidder og skider, vel? Når jeg vælter ind på lokummet, tror vi skal have noget kokain sammen. Det er ikke i orden. Det er ligesom, hvis der er en, der er bøsse, så er der også nogle mennesker, der tænker, hvis bare vi lader være med at sige ordet højt, så bliver det nok ikke så farligt. Og så ender det med sådan noget, onkel Torben, han lufter hunden. Onkel Torben går på badeanstalten. Onkel Torben har en polsk lægeven. Det er jo et helvede. For vi ved godt, hvordan det ender, ikke? Det ender med sådan noget, skal du have kaffe? Ja tak. Skal du have mælk i? Hvad fanden snakker vi om? Jamen, det var noget af det mest frustrerende for mig ved at læse Bibelen. Fordi de skriver kraftedeme aldrig, hvad det er, de mener. For eksempel så bruger man jo ikke grimme ord i Bibelen. Nej. Der er sgu ikke nogen, der knipper eller knaller eller puler i Bibelen, du. Nej. I stedet for så bruger man ordet at kende. Hun havde ikke lært en mand at kende endnu. Og så skal man selv tænke, kende. Men så står der også, Moses lærte Herren at kende. Og så bliver jeg sgu i tvivl, ikke?
For jeg er jo ikke præst, men altså, jeg tror bare ikke, at Moses knaldede med Gud. Det bliver bare så besværligt, når man ikke skriver det, man mener, ikke? Et eksempel er historien om Sodoma og Gomorra. Det er noget af det vildeste, der er i det gamle testamente. Det er 2 byer, som Gud ender med at smadre med svovl og ild fra himlen. Og hvorfor er det så egentlig lige, at Gud gør det? Det er ret svært at svare på, men jeg har taget nogle billeder med. Okay. Her er et billede af Sodoma. Vi havde News-helikopteren ude torsdag aften, og det var, hvad vi kom hjem med. Og det, der sker, det er, at når de i Bibelen skal beskrive, hvorfor Gud smadrede Sodoma, så bliver det til nogle lidt vage formuleringer omkring, at folk i Sodoma er nogle værre nogen. Og folk i Sodoma laver en masse lort. Ja, og hvad er det så egentlig for noget lort, de render og laver? Det er lidt svært at svare på. Det, der i hvert fald er sikkert, det er, at Gud sender 2 engle ned til Sodoma for at finde ud af, hvad pokker der er los. Og det er dem her. De møder en smadret, sød fyr, der hedder Lot, og det er ham her. Okay, indrømmet, det er ikke et billede af Lot. Det er et billede af Jesper Langballe fra Dansk Folkeparti. Men de ligner hinanden helt vildt meget. Plus, at det er vildt svært at finde et ordentligt pasbillede af Lot. Men ligesom Jesper Langballe, så er Lot en super gæstfri type. Hvad? Så derfor siger han, at englene kan da bare bo hjemme hos ham. Men så midt om natten, så sker der noget. For så kommer alle mænd i byen og vil lære englene at kende. Og ordet for mænd og ordet for mennesker, det er det samme. Det ved man, hvis man som jeg tog græsk og aramæisk på tilvalg i folkeskolen. Ja, det kæmpe udbud, der er, når man går på en kommuneskole i Gladsaxe, det er bare en blomst af lærdom, der aldrig lukker sig. Ja, det var et eksempel på det, vi i Paradise Hotel kalder for ironik. Men det korte og lange er, at der er ligesom 2 scenarier. Enten så er det alle mennesker i byen. Det er også kvinder og børn, der tropper op. De banker på. De siger, hej Lot. Ej, er det rigtigt? Er der engle derinde? Ej, op og pussy. Hvad? Ej, må vi godt snakke med dem? Alternativt så er det kun mændene, der tropper op og siger, nå, er der engle derinde? Skulle vi lige knippe dem, Og det er bare, hvis I spørger mig, 2 lidt forskellige scenarier. Og hvis man nu ikke var helt så bange for at skrive, hvad man mente, så kunne vi vide, om der var tale om A eller B. Fordi problemet er, at når vi så skal forklare i dag, hvorfor Gud smadrer Sodoma, så bliver det bare til, men de er jo sodomister jo. Det er sådan en dejlig blanding af, du ved, hvis man slår op i ordbogen i dag, så er perversion, det er sex med børn, sex med dyr. Nej, ikke perversion, sodomi, undskyld. Sodomi er sex med børn, sex med dyr og sex med mænd i numsen. Det kan man nemlig sagtens putte ned i den samme kasse. Vi kunne kalde den for klamokassen. Og så kunne vi aftale, at den åbner vi aldrig igen. For Gud, han vil nemlig ikke finde sig i det klammebøsseri. Eller, det vil Jesper Langballe i hvert fald ikke. Men når Jesper Langballe påstår, at han har Gud på sin side, så er det altså det her sted i det gamle testament, han snakker om. Og der er ikke en kæft, der aner, hvad fanden Gud mener. Nå, tilbage til historien. Heldigvis så slipper Lot jo ud, fordi han er jo ikke sådan en klam en. Han slipper ud af Sodoma sammen med sin søde kone og sine 2 søde døtre. Det kan I se på billedet her. Desværre kommer moren til at kigge sig tilbage mod byen, da den eksploderer bag dem. Og det skal man ikke gøre, for så bliver man straffet. Sådan er det! Hvor tit skal jeg sige det? Du skal ikke kigge på bøsserne, når de brænder. Så er der kun Lot og hans 2 søde døtre tilbage. De slår sig ned i en hule. Døtrene drikker faren fuld og knipper ham. Ja, så man sidder lige tilbage med sådan en fornemmelse af, det var da godt, at de 3 slap ud, for dem var der i hvert fald ikke noget galt med. Min eneste pointe er bare... Min eneste pointe er bare, at en verden, hvor man kan sige det, man ønsker at sige, i stedet for at skulle sige alt muligt andet fis, det er en verden uden skam. Det er en verden, hvor vi alle sammen er tilbage før syndefaldet i paradis. Derfor synes jeg, at det er så vigtigt, at jeg kan stå foran jer i aften, her på scenen, og sige det, som ligger mig på scene. Det, som jeg synes er væsentligt, som jeg synes presser sig på inde i mig, som er, hold kæft, hvor skal jeg skide? Og det er bare en gigantisk sejr for ytringsfriheden lige der. Der er garanteret nogle af jer, der lige tænkte jeres, da I hørte det der med, at
Lo støtter, drikker ham fuld og knæpper ham, og måske tænker for jer selv, det kan sgu ikke være rigtigt. Det må være for frit fortolket. Der går du sgu for langt der, John, hvis jeg også kalder ham det. Så lige fra back and homie op, så har jeg fået stykket frem i Bibelen, som netop vedrører det her. Og så vil jeg lige læse det op for jer, og så kan I selv tage stilling til, hvordan I selv vil tolke det. Okay? De boede i en hule, og da sagde den ældste datter til den yngste: vor fader er gammel, og der findes ingen mænd her i landet, som kunne komme til os på vanlig vis. Kom, lad os give vor fader vin at drikke, og ligge hos ham for at få afkom ved vor fader. De gav ham vin at drikke, og samme nat lagde de sig begge ind til ham. Han sansede hverken de lagde sig eller stod op. Således blev begge Lots døtre frugtsomlige ved deres fader. Tøndersagen er jo vand i forhold til det her. Vand! Prøv at den her bog giver mindre og mindre mening for det moderne menneske. Jeg har læst den, og jeg ved godt, jeg ikke er den skarpeste kniv i skuffen. Jeg ved godt, I'm not the brightest kid in the class, okay? Hold da kæft. Men der er så meget, jeg ikke forstår. Der er så meget uforklarlig ondskab. Der er den ene tekst efter den anden, hvor man bare tænker, så slap dog af, Gud. Altså, take a chill pill, kill Bill, ikke? Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der læste den, men hvis jeg vidste, hvor ondt det her var, så havde jeg kraftedeme ikke sagt ja til med det stykke her. Det mener jeg uden pis. Der er en tekst, der er et virkelig godt eksempel. Der er en tekst, der hedder Jobs bog. Handler om en velhavende mand, der hedder Job. Og Job, han tror så meget på Gud. Og han elsker Gud. Og Gud er så sikker i Jobs tro, at han giver Job den ene lidelse efter den anden. Først, så brænder Gud Jobs marker. Så gør Gud Jobs pedalsk. Så dræber han hans kone. Så dræber han hans børn. Bare for at teste ham. En anden historie. Abraham og Isak. Abraham prøver i 100 år at få en søn. Og jeg mener jo, at helt bogstaveligt talt, han prøver i 100 år at få en søn. Endelig får Abraham så en søn. Endelig! Og hvad beordrer så Mongolus Gud Abraham til at gøre? Han beordrer ham til at slå sin egen søn ihjel, bare for at teste ham. Gud er noget af det mest nærtagende, sadistiske, barnlige, der fuldstændig straffer uden grund. Gud, han er store Kim for 8. klasse, jeg voksede op, ikke? Ham, der låste min bold op på taget, så jeg aldrig kunne få den igen. Ikke? Ham, der lå efter mig ude i skoven sammen med sin ven, hvor de så holdt mig, og så slog de mig bare og sparkede mig. Ikke? Der er tekster i den her bog her, der får en pædofils computer til din en pixie-bog. Der er ikke en skid forskel på den her og Mein Kampf. Ej, rolig. Jeg mener det kraftedeme, ikke? Nej, men jeg kan faktisk godt forstå det. Det der må du simpelthen ikke sige til mig. Det der med Abraham og Isak. Hvad med det? Det der med, at Gud vil se, hvor langt han kan gå med Abraham, ikke? Ja. Det kan jeg bare godt forstå. Okay. Fordi jeg havde en kæreste engang, ikke? I 8 år. Og det var uanset, hvad fanden jeg gjorde, så tilgav han mig, ikke? Og mine venner, de var sådan, prøv at det der, ikke? Det bliver han ikke ved med at finde sig i. Så dum er han ikke. Men han er jo ikke dum. Han elsker mig bare betingelsesløst. Men selvom han led, ikke? Så var det også bare en lille smule fantastisk, ikke? Og det blev bare ikke anderledes, hva'? Og så er det bare sjovere at prøve at teste ham, og prøve at teste ham, og prøve at teste ham en gang til, ikke? Og se, hvor langt man kunne gå, før han gik amok. Og det gjorde han en gang imellem, og synes jeg var latterlig, men han gik stadig ikke frem. Og når man kan slippe afsted med så mange ting, uden det får konsekvenser, så tvinger han mig jo til at fortsætte. Jeg var sammen med, hvem jeg havde lyst til, og jeg kom hjem, når det passede mig. Når jeg tænker på alt det lort, jeg har lavet, ikke? Hold kæft, far, jeg har haft det sjovt. Jeg husker en gang, hvor han sad på en restaurant, så ringede han til mig og sagde, hvor fanden blev du af? Så sagde, hvad mener du? Ja, hvor blev du af? Jeg sidder her og venter. Så må du da virkelig hygge dig med det, jeg laver lige noget andet, altså. Jeg var sammen med en, der hed Daniel, det var en, jeg kendte i en periode. Og jeg blev ved med den der tudefjæs, hvor blev du af, at det er vores 5-årsdag, og hold nu kæft, altså. Så tog jeg ned på den der restaurant, og sagde, prøv at høre, jeg er ikke sulten, kan du ikke bare give mig pengene, ikke? Så gav han mig kraftet med penge. Altså kun dankort, som ude at finde en automat og sådan noget bøvl, men altså. Ingen er perfekte, vel? Så tog jeg så tilbage til Daniel igen, og så tænkte jeg, kan jeg vide, hvor langt jeg i grunden kan gå, før min kæreste bare går amok, bare knaller mig ind, ikke? Så skrev jeg en besked til ham, fra min og Daniels telefon samtidig, tak for mad. Og han gik stadig ikke fra mig. Faktisk så håbede jeg lidt, at han ville være sammen med en anden, ikke? Det ville bare lette lidt på min samvittighed, ikke?
Så havde jeg ligesom fodret mit barn i Afrika et eller andet sted. Jeg kan huske, en af veninder sagde til mig, kan du huske Lars? Han hvor du har knaldet med i rummet, lige ved siden af din kæreste. Hvis du bliver ved med det der, så dør du indeni. Hvad ville du gøre, hvis du fandt ud af, at du var ude af stand til at elske? Og det var første gang et halvt år, jeg tænkte, fuck. Hvad blev der i grunden af Lars? Men det er også fordi, jeg var aldrig en lækre pige i klassen. Altså, jeg havde kærester og sådan noget, men dengang skulle man bare kæmpe for det, ikke? Så begynder man at optræde, så bliver det bare en del lettere det hele, ikke? Så går der bare sport i det der, hvor modbydeligt man kan blive, og hvor mange numre man kan få samlet ind. Og i starten prøvede jeg at skjule det lidt, ikke? Så er det sådan Esbjerg 1 og Kolding 2. Og det gider man heller ikke mere til sidst, vel? Så blev det ændret til sådan Anders Lige-skabet og Martin Hurtig overstået og Andreas Højt råbende kone. Og min egen kæreste så det her, og selvfølgelig blev han ked af det, men han gik stadig ikke fra mig. Og det er jo klart. Hvordan skulle man nogensinde kunne undvære mig? Prøv at hvad fanden du står og siger, altså? Hvad? Men du er ikke en skid bedre end Kim for 8. Hvad mener du? Prøv at jeg gider simpelthen ikke det her. Jeg gider ikke, om det her lort med det. Mener Ej, hold nu op, Rune. Men ved du hvad, det her Ej, lad nu være. det er ikke, hvad jeg signede op til. Det kan Hold nu op, Rune. Der er masser af gode historier i det gamle testament, vi slet ikke har været igennem endnu. Guldkalven. Ja. Den er skide god, ikke? Det handler om jøderne. De føler, at de har mistet deres leder. Så samler de alt, hvad de kan af værdi, og så bygger de guldkalven. Der går Gud lidt amok. Så går han amok. Nej, han går ikke amok. Han bliver lidt sur, ikke? Sur? Han bliver ikke sur. Det er også lige meget. Han smadrer den der guldkalv. Han smadrer den ikke, han smadrer den ikke. Hvad gør han? Kæler. Ærer den hårdt. Så den går i flere dele, ikke? Du kan godt lide puslespil, ikke? Det er sgu da fuldstændig det samme, hvis du lige lader være at tænke over det. Eller historien om Jonas og hvalen, ikke? Ja, den er god. Gud han finder en fyr, der hedder Jonas, så siger han, prøv at komme med herover til den der by og sige til de der folk, at Gud er pissed off og ikke finder sig mere lort. Og det gider Jonas klart ikke. Han stikker af ud på en båd, og så tager Gud lige vandet rundt om båden sådan her. Ja, ikke så mærkeligt i hvert fald. Så siger sømændene, hvem er mon det Gud er sur på? Og så siger Jonas, det er sgu nok mig. Og så tager sømændene Jonas lige hovedrøv og bare bang, plask ned i vandet. Så redder Gud Herren Jonas. Mm-hmm. Og hvordan gør han så det? Han sender en stor frelsende hval, der æder Jonas. Ja. Og brækker ham op 3 dage efter. Det er jo bare klamt, altså. Jeg finder lige en anden historie. Ja. Ny historie, ikke? Så er der historien om Samson. Han blev faktisk velsignet af Herren, selvom han har været sammen med en luder. Han har slået 1000 mand ned med en æselkæbe. Folk skal slappe af med de der æselkæber der. Nej, Rune, nej, du skal ikke gå nu op. Gud er meget sødere efter pausen, jeg lover det. Seriøst, han bliver meget mere rolig i toeren. Ja. Han finder ud af, at det ikke er nødvendigt med alle de regler. Folk må jo også godt lige prøve at tænke lidt selv, ikke? Han bliver jo også klogere. Faktisk noget af det sidste, der står i det gamle testamente. Nu fandt jeg det lige. Kom bare til at lukke den tossede bog sammen nu. Hvor fanden blev det af? Det er efter krydsorden i hvert fald. Her er det. Her. Det er Gud, der snakker, ikke? Så siger han, fuck det. Det står der. Hvis man vil have noget gjort, er man nødt til at gøre det selv. Og så tager han ned på jorden. Og så lever han et helt liv som menneske. For at finde ud af, hvorfor fanden er det så svært? Og hvorfor er der så meget ballade med os? Og selvom han stadig bliver sur og bliver skuffet, så begynder han også at tilgive folk. Han finder ud af, at vi er ikke perfekte. Men vi er skabt i hans billede. Så måske er han heller ikke perfekt. Han finder ud af, at det også er i orden at se ud ligesom dig. Det er endda i orden. Du ved, hvad jeg mener, ikke? Ja. Kom nu. Okay. Og så har han sådan en magisk hånd, der kan lyse. Okay. Så kan han gøre sådan her. Wuff, bang!